Velkommen til den her video. I dag har vi Storm med, og vi skal smage på slik, vi har fået til resten af turen her. Og jeg fik det sjoveste stykke slik ever. Er vi enige i, Storm? Det ligner en pizza. Ja. Er det ikke en pizza? Nej. Fik du ikke en pizza? Mm-mm. Jeg fik en cola. Med vanilje. Jeg har allerede drikket lidt af den. Det er cola med vaniljesmag. Og vi skal teste den her vingummi-pizza. Det smager bare godt. Nå, men altså, vi glæder os til at spise alt. Ja, vi skal ikke spise alt, fordi vi har ret meget. Men vi har rigtig meget slik, der venter. Er du klar, Storm? Min pizza er færdig, og nu er det næste stykke. Er du klar, Storm? Lad os se. Tag en af dine op. Så tager jeg 3, 2, 1. Nu! Okay, jeg har sådan en her. Hvad har Jeg du? fik sådan en slikkepind. Med sådan Grøn slikpind. Jeg fik knoglehånd. sådan to kugler her. Ja, sådan 2 klunker. Hvis der lige stak en op her. Eller Nej. Nej. Det er klart. Okay, er vi klar? Jeg ved ikke. Jeg gør bare sådan. Nej, vent. Nej, den er svær at åbne. Er det faktisk? Nej, det var faktisk meget god nemt. ud. Det gør den overstorm. Hvad har du? Fuck, den ser vanvittigt ud. Prøv lige at kigge. Er I klar? 3, 2, 1. De smager godt, dem her. Hvad med din? Det smager også godt. Det smager fucking godt. Det smager fucking godt, sådan her hånd. Jeg prøver at se, om jeg kunne rive den der lille. Nu kan I lige se den inde i. Det smager så godt. Det smager helt seriøst af kiwi. Og nu næste stykke slik. Er I klar? Næste stykke slik. KitKatis. Jeg glemte at trække. Jeg tager bare lige noget, som jeg godt kan lide nu. KitKatis. KitKat og Mawam. Jeg har også spist min mor med jordbær. Den her, den hedder Strippix. KitKatskis. Hvem her? Skriv i kommentaren, hvem der godt kan lide KitKat. Altså, jeg er faktisk ikke fan af KitKat. Skal jeg være ærlig? Er du ikke? Nej. Hvem kan ikke lide KitKat? Jeg tror faktisk, at jeg tror ikke, der er nogen af. Er I klar? Okay, den her ser god ud. Prøv lige at kigge, den har sådan noget Prøv rødt. at se. Det ligner den overstående, du har gode KitKats. Gik hårdt. Storm, han har lige taget et stykke slik, som er ret hårdt. Og nu prøver han lige at tage noget KitKat. Shit, Storm, du bløder. Fuck, Storm. Storm, kom lige tilbage. Storm. Prøv lige at se. Prøv lige kom, jeg må gerne lige se. Storm. Storm. For. Han tog sådan lige, jeg ved ikke, hvad det var. Det er lidt mærkeligt. Og nu, fuck, han bløder, mand. Fuck, det er faktisk ikke godt, det der. Det er fandme ikke godt, det der. Nå, jeg sidder bare og spiser min vingummi-pizza. Har det fandme ikke godt, det her. Crap. Shit. Fuck, det er ikke godt, det der. Han skyllede sin mund for den der mærkelige bolsje, som han kom til at tage lidt af. Så nu er det gået 20 minutter cirka. Faktisk 22 minutter. Og mig og Storm, vi er færdige med det der med blodet nu, så nu går vi videre til næste stykke slik. Og jeg tænker, jeg tager sådan en finger. Altså en finger. En legit finger. Er I klar? Det kan se lidt hårdt. Der er lige noget snak derovre, fordi ja, Storm har også en finger, som vi begge to skal teste. Ikke smag den, før jeg smager. Smager den på samme tid. Jeg tror faktisk, den kommer til at smage godt. Det tror jeg også. Det gør det alt sammen. Alt slik smager godt nærmest. Bortset fra lorteslik. Det smager lort. Ja, der er alt stykke slik. Jeg kender... fuck, den knækker helt af i mosen. Okay. Her har vi altså en lækker finger.
Den ser ikke særlig lækker ud, men den er den. Er du klar, Storm? Ja, nej. Nej, svær. Den ser sjov ud. Den kommer op forkert sted. Og vi kommer lige tilbage. Og Storm får åbnet sin, ikke Storm? Jeg er i gang. Den er snart åbnet. Og ja, den ser fucking lækker ud. Okay, sådan der. Storm er ved at være klar nu. 3, 2, 1. Kom du så sige det? Det smager værkse. Har så været forholdet. Og så er det Ja, Storm. Nej, jeg er noget her. Den kan blive lang på det kig. Nej, jeg er noget far. Hvad? Nej, jeg er noget far. Jeg er stadigvæk Næste stykke slik. Det er sådan en pose, jeg fik af en eller anden. Hvem var det, vi fik den af? Nej, det er din far. Nej, det var min morfar. Ja, vi var hjemme med min morfar. Der var der, vi fik den her, var det ikke? Jo, vi har fået noget her, som vi skal teste. Den her. Den ser så lækker ud, jeg får lyst til bare at spise den, selvom den har stadig papir på. Men det her, det er ikke slik. Det er sukker. Det er fucking en pose sukker. Det er blot sukker, vel? Det er det ikke godt for tænderne, kan jeg godt mærke. Og nu har jeg blot sukker ud overalt. Jeg har stadigvæk fingeren i munden. Ja, den der mærkelige andefinger. Den her finger. Det smager godt, det knaser helt i munden. Hvor smager det lækkert. Det bobler i min hjerne. Ej, hvor sejt, det bobler i min hjerne. Det bobler i min hjerne. Jeg skal spise skraldet. Ej, det smager lækkert. Det bobler helt i hjernen. Og så prøver du at lave stemmer til mig, eller hvad? Nej. Jeg har faktisk fået et nyt armbånd. Vil du se? Vil du se? Ja, det er klamt. 3, 2, 1. Nå, men jeg skal lige ud. Jeg kan ikke få det. Se mit armbånd. Der har fået armbånd på. Og jeg skal prøv at jeg spiser mit armbånd. Det er surt. Hvor var det, du fik dit armbånd hen? Over en anden. Der siger. Jeg er sur. Hvad fanden? Så i det. Det sprøjter ud af det hele. Det ligger fremme kun på gulvet nu. Jeg tror sgu ikke rigtig, man kan se det, men det bobler stadigvæk i min hjerne. Ja, det bobler fandme også med på mit ben, kan jeg se. Hej. Og smørvand kommer med. Ej, jeg kan ikke. Det er ikke smørvand. Det her bobler også op i hjernen. Det bobler faktisk mere i halsen. Ja, det er rigtig noget gangster, der på det her. Nå. Er det... Nu må jeg gerne stoppe nu. Sidste stykke klik. Og det bliver... Fætterøgstjerne. Storm, kom nu, vi skal lave det sidste stykke klik. Det er sådan en her. Jeg har været så dårlig. Den her gang tager jeg. Sådan en her med ned og kom på. Den her gang tager jeg. Den her lille søde en. Jeg græsker. Nu skal du dø. Ej, du skal ikke putte den ind med skrald. Du bliver næsten skrællet af. Og lige åbne munden.
Så har jeg kun chokolade i munden. Ingen skal. Så behøver man ikke tage det af med fingrene. Gør det med munden. Nice. I skal takke lige med den her video. Altså, vi ses.